Goddag og velkommen til tirsdagsdebatten. I dag har vi besøg af Nadia Ivø, som er ungdomspsykolog fra København, og Victoria Jensen, som er ungdomspsykolog fra Odense. I dag skal vi diskutere, hvad definitionen på en ven på Facebook er. Victoria, du mener, at det ikke gør noget, man har mange venner på Facebook. At det bare udvider unges sociale netværk. Kan du uddybe det? Jo, altså, mange unge føler, at jo flere venner de har på Facebook, eller followers på Twitter, jo mere populære føler de sig. Og det er også meget til at styrke de unges selvværd, og Facebook er også med til at styrke deres sociale netværk. Nadia, du mener det stik modsatte. Hvad er din kommentar til, hvad Victoria lige har sagt? Jeg kan jo starte med at sige, hvad med de unge, som ikke har mange venner på Facebook, eller ikke har mange followers på Twitter? Hvad skal styrke deres selvværd? Unge, som næsten ingen Facebook-venner har, er det heller ikke unge, der særlig meget går op i det. De søger heller ikke den opmærksomhed eller bekræftelse, som mange andre unge gør. Disse unge går lige præcis meget op i det. De tænker over hver eneste status, de skriver. Det er måske lige præcis dem, der har brug for at få styrket deres selvværd. Og hvad er det med, at det styrker deres sociale netværk? Altså har man mange venner på Facebook, har man jo sådan set også mange venner i virkeligheden. Man kan gå på gaderne, man kan hilse på Susie, man kan hilse på Ove, og det er lige præcis det, som de unge også har brug for. Sender man en venanmodning på Facebook, så åbner man en mulighed for et nyt venskab, og de børn, de unge, som styrker deres eget selvværd, de har også nemmere ved lige at gå ud og sige, hey, jeg har mange venner på Facebook, jeg kan godt få en til. En ven i hånden er bedre end 10 venner på Facebook. Det er en talemåde, vi helt klart kan bruge i den her sammenhæng. En venneanmodning er ikke ens betydning med et nyt venskab. Der er en knap på Facebook, der hedder bekendte, men folk bruger den bare ikke. Det er jo ikke vigtigt for Karoline fra 9. at læse på Facebook, at 2 piger fra 7. er på café, vel? Altså, det er jo lidt ligegyldig viden. Hun vil da hellere vide, hvad hendes rigtige venner og familie laver. Altså, jo flere venner man har på Facebook, jo flere er der til at bakke en op. Måske bakker de det op på Facebook, men når det kommer til virkeligheden, er det måske kun 4 ud af 500, der bakker det op. Der er lidt at tænke over. Tak for i dag, og tak fordi I gad komme.